Hej, mit navn er Nina Barrett, og jeg vil gerne fortælle om min kunst. Min kunst fortæller en historie om en isbjørn og en pingvin. Isbjørn Karl, som bor i nord, hvor isen den smelter hurtigere, end han kan blinke. Der er svært at finde mad, og de andre isbjørner er svømmet væk. Men Karl, han giver ikke op. Han er en sej og en stædig isbjørn. Langt mod syd, så der bor pingvinen Uffe. Han elsker dårlige jokes og selvledere. En dag så øver han en ny joke, da isen under ham knækker, og han driver væk fra sit hjem. Efter flere dage så lander han langt væk og ser noget mærkeligt. En stor bjørn på en isflage. Halløj, jeg hedder Uffe. Vil du have en joke? Karl, han nikker. Hvad siger den ene isflage til den anden? Vi ses, når vi smelter sammen. Karl, han griner lidt. De to, de bliver hurtigt venner, og selvom de er meget forskellige, elsker de begge to fisk, dårlige jokes, kolde fødder, og de hader sand i pelsen og fjer i maden. Men verden, den forandrer sig. Men med hinanden og en god joke i baglommen, så skal det nok gå. Tak for at du kiggede på min kunst. Fortsat god dag.